It's a wonderful morning. Wonderful morning. Ice cold. Ice cold, yeah. We are shooting geese with... with archery equipment, trying to shoot some geese. Difficult, because we have the sun right in our eyes. Yeah, it's not too easy. Tag den der til. Stærk den. Hold fest, hvor det godt. Kom, lad os sprunge ind og lande igen. Dennis, der kommer den enkelte der. Kommer lige op i solen nu. Øj, hvor er det godt, mand. Den er færdig, ja. Den er perfekt skudt. Der kommer fire ind ud fra. Nå, hvad siger I så? De to første kanater er skudt med bue. Det kan man næsten kalde et dublé. Det er lige før, du var en dublé. Det er faktisk samme flok. En enkelt en, den. Er du ved at være klar? Ja, jeg er klar. Stærkt end den. Så vent lige. Kom nu bagved os, Dennis. Lige bagved os. Kom lige der. Godt nok. Ja. Det er den fire kanader, der går, mand. Fire skud, fire kanader. Fire piler og fire kanader. Med bue og pil. DK Waterfall Archery Import.